Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en video her på Paluk og Mommes ekstra kanal. I dag skal vi ud og smage street food her i New York, og jeg har glædet mig. Der er flere hundrede boder rundt omkring, og vi skal bare ud og prøve det hele. Om det bliver for vildt det her. Derudover synes vi også, at I skal smide et kæmpe stort subscribe på vores ekstra kanal her, for der kommer altså alle mulige, altså nogle lidt anderledes videoer, blandt andet madvideoer. Så smid også lige et like, hvis I bare elsker mad. Hvem elsker ikke mad? Thai mad eller asiatisk mad, afrikansk mad. Sådan noget street food, jeg brækker mig, eller fordi jeg får dårlig mave, jo. Det er ikke fordi det smager dårligt, smager fantastisk. Min mave kan bare ikke holde til det. Den er ikke vant til. Halukan er også meget svag. Jeg skal ikke indlægges igen. Vi starter ud med boden, the best coffee in town. Og de har simpelthen et stykke morgenbrød, der hedder Danish. Så det tænkte vi, det var meget passende. Altså, der er sådan nogle boder her overalt i New York. De er virkelig, virkelig populære. Eller okay, den er så ikke særlig populær, men der er i hvert fald rigtig mange af dem. Jamen altså, dansk morgenkage. Hvad bedre kan man starte ud med? Har de en spandauer? Jeg hedder spandauer. This one, yes, thank you. 13 kroner for sådan en kage der. Det var altså billigt. Thank you much. Men jeg vil så også svede med, at alt det morgenbrød, der står derinde, det har nok stået der en måneds tid eller sådan noget. Og det går ikke i forandelse i og med, at det er så koldt over morgen. Du er meget skeptisk fra start. En lille smule. Hvad er det overhovedet, vi har fået her? Det ligner sådan en ostedej derovenpå. Du har også taget det, der er mindst dansk af alt. Det er det intet med det danske fædreland at gøre. Der er nødder på. Jeg hader nødder. Rosiner inde i midten. Hvis der havde været kaffe i, og så havde det været ligesom, når min far og mor laver kaffebrød. Jeg elsker det, der kaffekage. Han har ikke stået i en måned. Den har stået i 2 måneder. Der er ikke så meget kage over det. Mere bare sådan noget brød. Den kan ikke anbefales. Dårlig start. Man kan simpelthen heller ikke lave en foodtour-video uden vores lokale pizzamand. Den her pizzamand inde, det er New Yorks bedste, i hvert fald prismæssigt. Man kan få et pizzaslice til 6,5 kroner. Det er absurd billigt. Altså, jeg forstår ikke, de kan ikke tjene noget på det. Men det er meget, meget billigt og meget lækkert. Der er godt nok ikke rigtig noget fyld på dem, men stadig pizza. Næsten det bedste af det hele. Så kan man lige selv stå og fylde lidt ekstra på her. Oregano. Altså, jeg er jo nærmest en pizzamand. Og chili. Men den smager nok mest godt på grund af prisen. Jeg elsker deres pizza. Dejligt sprød tilpas med ost og tomatsauce. Jamen, den er bare så god. Det er bare en 10 ud af 10. Virkelig god pizza. Man får mere for pengene, end man betaler. Velbe momme! Hello, hello! How are you? One spicy, thank you. Kan du have noget? Nej, tak. Den har allerede lavet den færdig. Den ligger åbenbart i væske. Nej, det er måske ikke lige mig, det her. Ja, det er heller ikke mig, det der. Jeg tror seriøst, han grillede. Han hiver den op af en spand med varmt vand i. Man har ikke været rigtig i New York, hvis man ikke har fået en ægte pølse i svøb fra sådan en lille, nasty gadebrud her. Men i hvert fald, den koster 30 kroner, og jeg ved slet ikke, om jeg har lyst til at tage en bid af den. Jeg vil være med de pølser i går aftes. Dem smed han ikke ud. Han lod den bare ligge i vandet. Og så er det den, jeg får nu. Det kan jo også være, det smager godt. Ja, det kan det faktisk godt. Nu skal jeg lige tage slap lidt af. Det mener jeg faktisk. Velbe momme. Pølsen er helt blød, mamme. Det er ligesom blæver. Den går lige lidt væk, mamme. Eddermane med ulækkert. Det er godt nok ulækkert. Den er helt blød. Skal jeg give den tilbage? Jeg siger, jeg ikke vil have den, eller skal jeg bare tage den med og smide den ud? Er du skal spise den? Pølsen er ligesom blæver. Så må du give den til en eller anden hjemløs. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Det var sgu en god idé. Thank you. So good. Og det smager virkelig, virkelig dårligt. Det er som om, når jeg tykker i den, så er den ligesom risengrød eller sådan noget. Den flader bare sådan helt ud. Føj for den lede. I det jeg også tager en bid af den, så kan jeg ikke mærke, hvornår det er, jeg rammer pølsen, fordi den er også bare så blød. Jeg kan ikke mærke, hvornår jeg går fra brød og over til pølse. Det var så ubehageligt en følelse. Jeg skal virkelig finde en hjemløs, inden den bliver kold. Der dufter brændte mandler. Can we have one almond, please? Det er så vildt herovre. Der er også forskellige nødder. Der er kokosstykker, peanuts, pekannødder og cashewnødder. $3 for sådan en pose. Okay, det er en meget lille pose. 20 kroner for sådan en pose der. You want 2 for 5? Det skal lige hurtigt nævnes, jeg elsker brændte mandler. Jeg kunne spise 20 af sådan en pose der. Jeg elsker bare sukker generelt. Jeg har verdens mest søde tand. Du kan også godt lide den. Ja, de er meget gode faktisk. Når de siger brændte mandler, så mener de det. De brændte mandler, de er mandem gode. Ja, det er altid en sikker vinder. Det kan de også godt finde ud af at lave herovre. Men det er dyrere end i Danmark, synes jeg. Det er meget dyrere. Det er fuldstændig sindssygt at give 20 kroner for en der. Ham der, han er virkelig sikker på, at der er et bedre sted, hvor hans chef godt kan stå. Han trækker den skulle lige væk over fra det gadehjørne derovre. Så hvis der er nogle biler, der lige kører forbi, så kan de skulle lige holde ind og få en lille hotdog. Nej, så møder vi ham med den rullende chef igen. Han har endnu ikke fundet et sted at sætte den lille chef der. Nej, det er da helt galt, Mathias, at han bare trækker den op på fortovet. Der er jo ikke nogen, der kan gå forbi. Det kan også være, at han er det, man kalder for en kørende sælger. Han går simpelthen land og rig tyndt, bare for at få solgt noget i hans lille geschæft. Her har vi ham. Hey, hvor den fin. Og så vil han holde der, og det er jo så det, der er smart ved hans geschæft. Jeg er i himlen, vi har fundet en vogn, der sælger chicken masala. Og der er kø ude foran. Prøv at se, det vrimler med mennesker. Der var alligevel at blive taget i at smide foran. One chicken masala, please. Det er virkelig vildt, hvor populær den her vogn er. Prøv at se alt det kø, der er. Alle de her folk, de står og venter på mad. Og vi står bagerst i køen. Men til $9 kostede det kun. Iu, det var billigt. Det kan jeg godt love jer for. 60 kroner. Jeg glæder mig til at se, hvor meget man får for det. Yeah. Man skulle tro, det var meget, meget lækkert og vældig sted med alt den kø, der er. Man forstår heller ikke, at de kan servicere så mange mennesker, når det
det er sådan en lille vogn. Der står 10 mennesker og venter på mad, og der er måske plads til en eller to derinde. Igen, det må bare være et virkelig, virkelig godt sted. Ellers vil folk ikke stå i kø. Mens vi venter, så tjek lige alle de boder, der er her hernede. Det er fremmede med dem, så har vi også en mexicansk her. Vi har en frugtbod der med alle mulige lækre smoothies. Og så har vi en indisk bod der. Vi har en græsbod der. Og så har vi en pølsebod der. Og det fortsætter. Hvad har vi derhenne? Det er falafler og noget ris og nogle gyros kan man også få. Og selvfølgelig slutter vi lige af herhen. Rosinen i pølsen. Hotdogs. I alle varianter. Store, tykke, tynde og små. Lange og runde. Kært pølse har mange navne. Nej, kært barn har mange navne. Ikke alt det pølsesnak. Det bryder mig om, så slet ikke om. Og det bryder jeg mig med sanden heller ikke om. Og der er kommet endnu en mand i køen der. Han står lige der, så det er sgu... Ja, så nu er vi ikke de bæreste i det mindste. Nej, det er lækkert. Ja, det tror jeg også, der. Han er i gang med at lave vores. So delicious. I'm good and you. Wow. Mamma, nu skal du op med pengepunkten. Op med fars kort. Jamen, jeg har ikke nogen penge. Det er dig, der har penge. Nej, du fik den. Gjorde jeg. Ja. Prøv at se, du har allerede stjålet min punkt. Thank you. Ja, vi kun 9. Jeg ved ikke, hvor meget vi har fået. Okay, så kan jeg godt forstå, at det er populært, hvis man får så meget mad. Anam, jeg skal på WC. Anam, det er lige nu. Det er ris der i den ene, og så er masalaen herovre i den anden, at man får virkelig meget for pengene her. Ej, hvor lækkert. Skal vi ikke bare sige, at nu glemte jeg at købe noget? Så får du den her, og jeg tager den her. Nej, jeg er du... så sulten. Dum at høre på. Jamen, det er du også faktisk. Jeg tror faktisk godt, det kunne blive en vinder i dag. Det er jo masalaen, det hele omhandler. Den er okay. Så er den ikke særlig god, når du siger sådan noget. Jo, den er god, men det er heller ikke butter chicken. Det er masala, det her. Så er den nok meget god. Åh, det havde jeg glemt. Jeg troede, det var butter chicken. Den er helt, helt fin. Den smager som alle andre, vi har fået. Hvis mamma ikke kan lide det, så spiser jeg det bare. Den er da røvgod. Ja, den er udmærket. Udmærket igen. Ja, men nordjyder, de bliver aldrig tilfredse. Hjælpe mamma. Vi kan ikke spise mere i dag, så det passer kan se. Det passer ikke. Jo, så prøv at kigge på maven. Du har ikke spist noget af det. Okay. Og der er lidt souvenirer, som vi bare simpelthen skal have med hjem til Danmark, vi lige bliver nødt til at købe. Det gemmer sig ind i mormes mave, på grund af det går i et. Det er ikke det, vi skal snakke om nu. Nu skal vi simpelthen bare til vejs ende i den her video. Men altså, tusind tak, fordi I så med. Som I kunne se, så var der også virkelig mange andre ting, man kunne spise. Så smid et kæmpe stort like, hvis vi skal lave en part 2 og prøve alt muligt andet. Men jeg håber, I er blevet lidt klogere på street food her i New York. Det er i hvert fald ikke meget af det, vi kan anbefale. Vi anbefaler måske lige, man giver det ekstra. Okay, hvad var det bedste i dag? Brændemaler. Pizza. Nej, den der chicken tikka masala. Det var faktisk overraskende. Uff, den var god. Man kunne få et billigt, rigtig måltid her i New York. Det er lidt sent, vi finder ud af det, fordi vi skal hjem i dag, men ja. Det kan faktisk anbefales. Der er nogle steder, der er gode. Og det klammeste, det var det der morgenbrød, vi fik. Ej, den pølse. Jeg gad ikke engang smage på den. Den pølse der igen, skal vi snakke om, når jeg mos ned i den, man vidste ikke, om det var brød, eller om det var pølse, fordi den var så blød. Men jeg smed kæmpe stort like, hvis vi har en par 2, og ellers så ses vi bare i en anden video. Hej.